Velkommen til LNE Aarhus. LNE er Danmarks største callcenter, og vi kan skræddersy i en løsning fra kundeservice til teknisk support, back office, outbound, forhandlerkontakt, faktisk hele vejen rundt. Vi tager kunden i hånden, for de kommer ind i butikken og følger dem hele vejen igennem processen, til vi sikrer os, at de er glade og tilfredse. Vores største kunde, Kanal Digital, har valgt at lægge hele deres kundeservice hos os, så vi egentlig kan hjælpe deres kunder hele vejen rundt, uanset hvor i forløbet, livscyklusforløbet, de egentlig støder på nogle udfordringer og vanskeligheder. Så ringer de til os, og så løser vi problemet. Vi har et godt sammenhold herude. Vi har nogle rigtig gode kollegaer herude. Vi har et godt team herude, som gør, at gider komme på arbejde hver dag. Vi har fået en meget grundig uddannelse, som selvfølgelig er et rigtig godt udgangspunkt, men det er klart, at man får mere og mere erfaring efter alle de kald, man laver. Altså, det er en arbejdsplads, hvor man har lyst til at komme på arbejde, fordi man ved hver dag, at man kommer ind til nogle positive folk, der har lyst til det, de laver, og det er, at man ikke bare sidder stille og laver ingenting. Vi er nødt til at samarbejde for at levere de her resultater. Det er ikke bare en enmandsopgave, det er noget, vi skal gøre sammen. Hvis vi ikke gør det, hvis der er en, der hænger, så er de andre nødt til at løfte den person. Så det gør os helt klart stærkere. Der er både noget på arbejdspladsen, men også uden for arbejdspladsen. Og der er det jo selvfølgelig på arbejdspladsen professionelt, og i pauserne skubber man til hinanden og har det sjovt. Og udenfor så har man det jo ligesom man har det med alle sine kammerater. Ja, vi har også noget fælles fodbold og noget fredagsbar og lidt forskelligt. Der gør det helt lidt sjovt. Jamen, altså man konkurrerer der lidt og sidder og kigger på de forskellige statistikker, hvem der ligger højest, og det er jo klart, at der er lidt en motivation i det. Og hvis man ligger tæt på hinanden, jamen, så kæmper man da lidt internt, selvfølgelig i en god ånd og påvirker hinanden positivt, men der er stadigvæk konkurrence. Jeg har blandt andet lige lavet en pluskonkurrence, hvor det simpelthen handler om, hvor mange kunder vi fastholder med en pakke, der har Kanal Plus. Vi har en tavle, hvor vi simpelthen krydser op hver eneste gang, vi har beholdt en kunde i butikken, eller opgraderet en kunde, der bliver i butikken med Kanal Plus. Den, der så har flest behandlinger af dem i streg, eller den, der har flest på dagen, vinder så eventuelt en biografboks, eller et rabatkort til en oplevelsestur, eller hvad det nu kan være. Nu har vi for eksempel her fra Kanal Digital, de belønner os, fordi at vi har leveret så godt. Jamen, altså, så har Per fra Kanal Digital, han har så givet os en tur på Rapper Piccolo, hvor vi får mad og drikke betaling, og det er jo også en kæmpe gulerod for os, som giver os endnu mere blod på tanden og får lyst til at konkurrere med hinanden, fordi så løfter vi i flok. Og det styrker også, at Kanal Digital viser, at de også gerne vil belønne os, når vi gør det godt. Og de gerne vil have, at vi gør det sammen. Når vi gør det sammen, så får vi også noget til. Herinde i LNE Eurocom, der går vi meget op i og sådan at lede i øjenhøjde. Der skal ikke være det her store skel, som man måske har set fra andre virksomheder, fra medarbejdere til ledere, at man ikke rigtig tør at komme til sine ledere, fordi de virker som sådan lidt nogle folk, der sætter op på en pedestal. Så herefter leder vi meget i øjenhøjde, hvorfor vi også har de her high performance dage, hvor vi er rundt til agenterne, når vi selv er på telefonen, for ligesom gå ned og se, jamen, hvad er det rent faktisk agenterne, altså medarbejderne, vi sidder med til daglig. Dels for selv at få et bedre kendskab til agenterne og deres arbejde, men også lige så meget for at signalere til agenterne, jamen, vi er godt klar over, at det er de vigtigste. For man kan sige, det kan godt være, at vi er her til ligesom at sidde i helikopterperspektivet og måske lige lede i de rigtige retninger, men uden agenterne, så stod vi stille, for det er til dem, der skaber resultater. Det, som er ekstremt vigtigt for ledergruppen, jamen det er, at vi hele tiden stræber efter at lave nye standarder. Hele tiden stræber efter at sætte barn det højere, end den var i går. Et resultat i går er ikke det samme som et fornuftigt resultat i dag. Vi ved, at markedet hele tiden går den her vej, og der vil vi selvfølgelig gerne følge med på bedst mulig vis. Så det, der er vigtigst for os, jamen, det er simpelthen at levere dag for dag for dag. Når det så er sagt, så vil jeg sige, at sådan noget som kvalitet og efteranalyse går selvfølgelig også rigtig meget op i. Jeg mener, jeg er en rigtig vigtig del af sådan en high performance kultur, at du ligesom analyserer, jamen, hvorfor det går godt, hvad er det, vi gør godt,
hvad er det folk gør, siden de får så gode resultater. Fordi på en eller anden måde, så kan man sige, at det at stræbe efter gode resultater kan jo både være på godt og på ondt. Det kan jo godt, hvad skal man sige, give et incitament for ligesom at presse barnet måske mere, end hvad godt er. Så derfor bruger vi også rigtig meget tid på kvalitet og analyse og fortolkning af kalden, ikke mindst. Hvorfor vi også har en kvalitetsafdeling, der internt sidder og tjekker noget skal. Det er sådan, at vi næsten en gang om ugen faktisk mødes med de ansvarshavende over fra Kanal Digital, som ofte er på besøg herovre, til dels for at snakke lidt med ledergruppen, men bestemt også for at være ude hos medarbejderne og høre, jamen, hvad er det egentlig Kanal Digitals kunder de har af udfordringer, hvad er det, de siger, hvad er de glade for, hvad er de ikke er så glade for. Men jeg vil også sige lige så meget i forhold til agenterne, det her med, at de kan mærke, at der er noget fokus på dem, at de ikke bare arbejder for en virksomhed, som aldrig kommer over og besøger dem, eller som de rent faktisk ikke ser, eller aldrig hører, anerkender dem for deres arbejde. Det betyder rigtig meget, at Kanal Digital herovre, og de fortæller, agenterne må godt, de gør det nu fortalt, vi hørte i Antitøren omkring, at de lige har fået en tur til Grava Piccolo. Og det er sådan nogle ting, der gør, at agenterne de giver sig 100% hver eneste dag. Jamen det her med, at de kan mærke den nerve, der er fra Kanal Digital, at de hele tiden herovre har fingeren på pulsen. De kender navnene på de agenter, der sidder herovre. Og det giver en følelse af tryghed, og det giver en følelse af anerkendelse, som gør, at man hver eneste dag står op og tænker, okay, jeg giver det sgu en skalle her, fordi jeg kender dem, jeg reelt set sidder og arbejder for et eller andet sted. Det er al ære værd, og det betyder rigtig, rigtig meget.